Hej og velkommen til FlatLift, din tyske specialist i tv-løft og tv-integrationsløsninger. I dag vil vi gerne vise dig, hvordan du kan placere dit fjernsyn elegant, diskret og stilfuldt i dit rum. Kender du problemet med generende kabler og klodsede holder, der påvirker din rums atmosfære? Med FlatLift hygger det fortiden til. Vores innovative løsninger tilbyder en stilfuld og næsten usynlig placering af dit tv. Vores tv-guldløsning er definitionen på diskretion. Forestil dig dette. Et fjernsyn, der er helt skjult under gulvet, når det ikke er i brug, og som elegant og hurtigt afslører sig ved et tryk på en knap. Ingen synlige kabler, ingen beslag, kun ren tv-glæde. I til Ethvert Rum, denne løsning giver friheden til at forme din tv-oplevelse efter dine ønsker. Til dem, der ønsker at optimere hver kvadratcentimeter af deres rum, præsenterer vi vores loftsløftløsning. Et tv, der glider sømløst ned fra loftet, sænker sig til den perfekte højde og drejer op til 360 grader. Alt dette med et tryk på en knap. Denne løsning er ikke kun pladsbesparende, men også et højdepunkt i design og komfort. Med Flatlift forbedrer du ikke kun funktionaliteten, men også den æstetiske oplevelse af dit opholdsområde. Vores løsninger giver dig mulighed for at designe dit rum efter dine forestillinger, uden at fjernsynet er i centrum. Opdag mangfoldigheden af vores løsninger på flatlift.com. Uanset om det er golf- eller loftlift, vi har den perfekte løsning til dit hjem. Kontakt os i dag, og lad os sammen løfte din tv-oplevelse til et nyt æstetisk niveau og funktionalitet -løft.